Hvem har brug for hvad? Fordi Hvad er det så for noget, du siger, Emil? jeg er ved at finde kernen i casen, Kim. Kernen? Ja, altså det er jo rigtig vigtigt, at jeg finder ud af, hvad kernen i casen er, så jeg kan finde ud af, hvilken viden vi skal indsamle for at løse casen. Jamen så giver det jo perfekt mening, vi er på biblioteket. Jeg har været hele dagen, Kim. Ja, okay, jeg skal nok komme i gang nu. Så kigger jeg lidt her, og se om jeg kan finde noget god viden i bøgerne. Jamen, så søger jeg lidt videre imens. Yes, mand. Myter og mysterier. Det tror jeg vil være med til at få min viden virkelig bragt op på et niveau, hvor det er helt vildt. Og jeg tror, jeg er lige ved at have noget spændende om lige netop det også. Cool. Og det er jo faktisk også det, I skal. Og I skal huske, at i den her fase, i F-fasen, forståelsesfasen, der skal I blive der rigtig længe, fordi jo mere viden I har, jo bedre vil I også være til at løse den case, I skal arbejde med. God arbejdslyst.